op, og der lå hun i sengen, halvnøgen, sammen med naboen. Endnu bedre. Hvad foregår der, forfærdelig horkvinde? Hvad er det her? Tag hende med. De hiver hende ud af sengen, halvnøgen, sammen med naboen. Endnu bedre. Hvad foregår der her? Horkvinde. Hvad er det der? Tag hende med. De hiver hende ud af sengen og slæbte hende i håret langs vejen afsted mod ham. Børn, kinder og hals. Hendes øjne, der var matte og tomme for håb, flakkede rundt på skaren. Unge mænd, voksne kvinder, legende børn. Manden, som havde samlet det store antal tilhørere på tempelpladsen, kiggede forundret på mændene og så ned på kvinden. Mændene sagde til ham: Mester. Insisterende hævede mændene stemmen. Luften var tynget af vrede, af død, og han svarede stadig ikke. Mændene begyndte nu at råbe: Skal vi stene hende? Nu rejste han sig. Den af jer, der er uden synd, kast den første sten. Herefter bøjede han sig igen ned og skrev videre i sandet. Da mændene hørte det, forsvandt de. En efter en. De ældste først. Han rettede sig op og kiggede på kvinden. Alle mændene var nu forsvundet, og manden og kvinden stod tilbage i skaren. Han rakte hende hånden. Kvinde, hvor blev dine anklager af? Hun så noget i hans øjne, som hun aldrig havde set før. En kærlighed. Denne mand var jøde. Han kendte loven og vidste, at hun burde være blevet stenet, og alligevel rakte han en hånd. Han spurgte igen, hvor blev de? Og læg det her lidt væk. Han sagde: Gå nu hjem og læg det her liv bag dig. Hvem var